Jeg kan ikke udtrykke mig poetisk. Jeg er ingen digter. Jeg kan ikke udtrykke mig poetisk. Jeg kan ikke forme talemåderne så kunstnerisk, at de kaster lys og skygge. Jeg er ingen maler. Ej heller kan jeg udtrykke mine følelser og tanker ved hjælp af dans og pantomime. Jeg er ingen danser. Men gennem tonerne kan jeg tale. Jeg er musiker. Jeg føler en uudsigelig længsel efter at skrive en ny opera. For jeg skal bare høre tale om en opera. Bare sidde i teatret og høre stemmerne. Åh, så er jeg helt ude af mig selv.
Jeg er Mozart. Jeg er 22 år. Jeg er på turné i Paris. Og den her nat, det har været den sørgeligste i mit liv. Min mor, min kære mor, som har været med mig her i Paris, er ikke mere. De sidste 14 dage har været forfærdelige. Hun blev så pludselig syg og døde, uden at vide noget om det. Hun gik ud som et lys. I eftermiddags fik hun åndenød og mistede hurtigt bevidstheden. Jeg holdt hende i hånden, talte til hende. Sådan lå hun i hele 5 timer, til hun gik bort. Jeg kan ikke skrive til min far, hun er død, for han ved ikke engang, at hun har været syg. Jeg må forberede ham, som om hun er syg og stadig lever. Så bliver chokket for ham mindre voldsomt, når han snart må erfare den frygtelige sandhed. Og jeg må også skrive noget, der kan muntre ham lidt op. Her kommer mit brev. Monsieur mon très cher père. Jeg har en meget ubehagelig og sørgelig nyhed at fortælle dem, hvad der også er skyld i, at jeg ikke før nu har kunnet svare på deres brev af den 11. juni. Min kære mor er meget syg. Hun har, som hun plejer, ladet sig overlade. Hvad der også var absolut nødvendigt. Umiddelbart derefter havde hun det nogenlunde, men nogle dage senere klagede hun snart over kulde, snart over hedeanfald, hvorpå hun fik diarré og hovedpine. Da hun fik det værre og værre, hun kunne dårligt nok tale og havde mistet så meget af hørelsen, at man måtte råbe til hende, så sendte baron Grimm sin læge herhen. Hun er meget svag, har stadigvæk hedeanfald og fantaserer. Man giver mig håb, men jeg har nu ikke meget at have det i. I lang tid har jeg nat og dag svævet mellem frygt og håb, men nu har jeg givet mig ganske ind under Guds vilje og håber, at de og min kære søster vil gøre det samme. Hvordan skulle man ellers kunne klare at forblive rolig? Eller rettere roligere, for helt rolig kan man jo ikke være. Jeg siger ikke hermed, at mor skal dø og må dø. At alt håb allerede er ude. Hun kan endnu blive rask og sund, men kun hvis Gud vil det. Efter jeg af al min kraft har bedt min Gud skænke min kære mor liv og sundhed, er det den slags tanker, jeg gerne gør mig. Fordi jeg så lettere finder styrke, ro og trøst. Og det kan papa sikkert godt forstå, at jeg har brug for nu. Men nu til noget helt andet. Jeg har måttet skrive en symfoni. Den blev modtaget med stor applaus. Efter hvad jeg har hørt, har der også været omtale af den i bladet Courrier de l'Europe. Den har altså gjort usædvanlig stor lykke. Men prøven havde ellers gjort mig godt nervøs, for jeg har aldrig i mine levedage hørt noget værre. De kan ikke tænke dem, hvordan man 2 gange i træk sjaskede sig gennem symfonien. Jeg var ærligt talt hunderæd. Jeg ville gerne have haft en prøve mere, men da man altid holder prøve på en masse værker ad gangen, så bliver der ikke tid til det. Jeg måtte derfor gå i seng, ikke blot med frygtsomme følelser, men også forurettet og fortørnet. Næste dag havde jeg besluttet mig til slet ikke at tage hen til koncerten. Men hen under aften blev vejret bedre, og så besluttede jeg mig alligevel til at tage afsted. Med den idé, at hvis det gik lige så dårligt som ved prøven, så ville jeg helt bestemt gå frem til orkestret og tage violinen ud af hånden på herr Lahoussaye for selv at dirigere. Jeg bad Gud om den nåde, at alt ville gå godt. For alt sker jo til hans store ære. Og ikke symfonien begyndte. Raff stod ved siden af mig, og midt i den indledende, hurtige allegro kom der en passage, som jeg vidste måtte begejstre. Og hele publikum blev der også revet med. Der var voldsomt bifald, og eftersom jeg var klar over dette, da jeg komponerede stykket, havde jeg taget temaet op igen i slutningen af satsen. Det var altså et da capo. Den mere rolige anden sats, andanten, behagede også folk. Men især sidste satsen, den gjorde lykke.
Efter symfonien så gik jeg af lutter glæde ind i Palais Royal, hvor jeg spenderede en portion is på mig selv, bad min rosenkrans, som jeg havde lovet det, og gik hjem. For der trives jeg altid bedst. Jeg vil allerhelst være hjemme, eller hos en god og ærlig tysker, der, hvis han er enlig, lever som en god kristen, eller hvis han er gift, elsker sin kone og giver sine børn en god opdragelse. Min kære mor er i den almægtiges hænder. Om han vil skænke hende livet, hvad jeg håber, så skal vi takke ham for den nåde. Jeg kysser dem 1000 gange på hånden, og min søster omfavner jeg af hele mit hjerte, og er deres ærbødigste søn, Wolfgang Amadee Mozart. Thank you.
Det er Mozart her. Jeg er 31 år, og jeg er lige kommet hjem igen til Wien. Jeg har været i Prag, hvor musikken til min opera Figaros bryllup er en stor succes. I Prag, der taler man ikke om andet end Figaro. Man spiller ikke andet, synger ikke andet, fløjter og trutter ikke andet end Figaro. Og lige nu finder jeg ud af, at far er alvorligt syg, og jeg kan forstå, at far ikke fik mit forrige brev, fordi en af grev tus tossede tjenere og stak portoen i egen lomme, så brevet aldrig blev sendt. Men nu har jeg skrevet et brev til ham. Mon très cher père, i dette øjeblik erfarer jeg, at de er virkelig syg. Jeg behøver næppe fortælle dem, hvor inderlig jeg længes efter trøstende nyt fra dem selv, og jeg håber bestemt også derpå, selvom det er blevet mig en vane altid at forestille mig det værste. Da døden strengt taget er livets sande endemål, så har jeg de sidste par år gjort mig fortrolig med denne menneskets sande og bedste ven, således at den spillede ikke længere er skrækindjagende for mig, men snarere beroligende og trøstende. Og jeg takker min Gud for, at han har givet mig mulighed for, de forstår nok, hvad jeg mener, at se døden som nøglen til vores sande lyksalighed. Så ung jeg end er, går jeg aldrig i seng uden at tænke på, at jeg måske ikke skal se den næste dag. Og dog vil intet menneske, der kender mig, kunne sige, at jeg er trist eller gnaven at omgås. Og for denne lykke takker jeg hver dag min skaber og ønsker af mit hjerte det samme for mine medmennesker. Jeg håber og ønsker, at de, mens jeg skriver disse linjer, må befinde dem bedre. Skulle de imod al forventning ikke have det bedre, så beder jeg dem ved alle ikke at skjule det for mig, men skrive den skinbarlige sandhed, sådan at jeg så hurtigt som det er menneskeligt muligt, at der kan være i deres arme. Det besværger jeg dem ved alt, hvad der er os helligt. Dog håber jeg snart at modtage et trøstende brev fra dem, og i dette håb kysser jeg og min kone og lille Karl dem 1000 gange på hænderne, og jeg er for evigt deres erbødigste søn, Wolfgang Amadeus Mozart. Thank you.
Thank you.
Bæsle. Kender I Bæsle? Har I hørt om Bæsle? Hun er lige så stor og dejlig en skarnsunge som min søster Nannerl. Men Bæsle er værst. Hun er 19, og jeg er 21, og vi passer glimrende sammen, for hun har det også med at være drillesyg. Jeg har orlov fra mit job hos ærkerøvhullet, ærkebiskoppen af Salzburg, og trækker endelig vejret frit her i Mannheim med det her fantastiske orkester, som kurfyrsten har givet mig lov til at låne. Men Bæsle har skrevet til mig, og nu skal hun få et svar, hun aldrig vil glemme. Allerkæreste Bæsle Hæsle, jeg har netop fået spået deres ærede skrivelse stivelse og læst bedst af tante Vante og onkel Dunkel, og de selv har det godt flot. Vi har det gudskelov sjov, også glimrende flimrende. I dag er der fra min kære papa, haha, landet en ny epistel, mistel. Jeg håber, at de også har fået mit brev, skrev, som jeg sendte her fra byen. Lyn, desto bedre, bedre, desto. Men nu til noget mere fornuftigt. Det gør mig ondt at høre, at vores prælat salat igen er blevet ramt af et slagtilfælde at melde. Dog håber jeg, at det med Guds buds hjælp ikke får alvorlige følger bølger. De skriver desuden, at de vil holde det løfte, bøfte, de afgav inden min rejse til Augsburg. Og det snart i en fart. Det ser jeg frem imod god. De skriver en videre, ja, de beretter, de blotlægger, de ytrer, de forkynder, de lader mig videskide, de forklarer, de bekendtgør, de antyder gyder, de forlanger stanger, de ønsker, de sigter imod, de vil, de befaler, at også jeg skal sende dem mit portræt. Et ja, selvfølgelig skal de have mit kontrafej bolledej. Oui, par malafroi, jeg skider på din næse, så du mærker vinden blæse. Apropos, har de også gjort deres spuni, kuni? Hvad for noget? Om de endnu har markær? Ja, det tror jeg. Desto bedre, bedre, desto. Ja, sådan går det i denne verden. Den ene har pungen, den anden pengene. Hvem holder de med? Med mig. Ikke sandt? Ja, det tror jeg. Men nu bliver det værre. For netop som jeg skriver dette, hører jeg nogen røven lette. Jeg lader pennen ligge, går hen til vinduet at kigge. Hører, er der noget? Det er snart forbruget. Knap 10 ord har jeg begået, så hører jeg, er der en skid blive slået? Lugter intet, men når jeg åbner ruden, svider det i snuden. Endelig siger mamma, er det dig, der går og fiser? Et øjeblik, mamma, så ser vi beviser. En finger ned i hullet. Brun? Ja. Næsten forkullet. Ægge provatum est, mamma havde ret. Lev nu godt, jeg kysser dem 1000 gange. Næ, jeg kysser dem 10.000 gange. Og er til alle tider deres gamle, unge skiderik, Wolfgang Amadé Mozart. Thank you.
Det er altså hårdt at være 26 år og være alene i Wien og bare have pokkers travlt hele tiden, og jeg knokler fra morgen til aften. Og jeg ved, jeg har ikke svaret min søster på det brev, hun har skrevet for lang, lang tid siden. Men altså, jeg har jo travlt, travlt, travlt. Åh, hvad står der her? De her trapper og de her sko. Og man skal have styr på så mange ting. Men min søster, hun ved jo, hvordan det er fat her i Wien. Et menneske, som ikke har så meget som en kreutzer i fast indtægt, har så mænd nok i dag og nat at spekulere og at arbejde. Hun bor jo hjemme hos far i Salzburg og har bare 2 klaverelever om dagen. Så kan hun smække benene op og holde fri. Ja, altså, hun forstår simpelthen ikke, hvor travlt jeg har. Jeg må forklare mig, og det har jeg gjort i det her brev. Matre, chère sœur. Klokken 6 om morgenen er jeg allerede friseret. Klokken 7 er jeg fuldt påklædt. Så komponerer jeg ind til klokken 9. Mellem klokken 9 og klokken 1 giver jeg lektioner. Så spiser jeg, med mindre jeg er på besøg et sted, hvor frokosten ligger mellem klokken 2 og klokken 3. Som det sker i dag hos grevinde Sissi og grevinde Thun. Nå, sidst på eftermiddagen kl. 5 eller 6, så kan jeg endelig gå i gang med at arbejde igen. Og ikke sjældent er jeg forhindret, fordi jeg skal give koncert. Men hvis ikke, skriver jeg ind til klokken 9. Så går jeg hen til min kære Constance, hvor vores glæde over at se hinanden for det meste bliver forbitret af hendes mors spidse bemærkninger. Hvad jeg skal forklare i det næste brev hjem til far. Og derfor nærer jeg også et ønske om hurtigst muligt at komme til at befri hende og redde Constance. Jeg er hjemme klokken 11 deromkring. Det afhænger af, hvor meget hendes mor kæfter op, eller hvor godt jeg er i stand til at holde det ud. Jeg kan ikke regne med at kunne skrive om aftenen, for hvis der ikke er koncerter, så sker det tit, at jeg bliver hidkaldt til et eller andet palæ, så derfor plejer jeg at skrive lidt om natten, før jeg går i seng. Især hvis det ikke bliver for sent. Klokken bliver ofte 1, inden jeg er færdig, og så er jeg klar til at tørne ud igen klokken 6. Thank you.
Højt elskede mage, højt elskede mand, min og hele Europas uforglemmelige Mozart. Nu har du fundet fred, evig fred. Klokken 1 om natten mellem den 4. og 5. december dette år forlod han i sit 36. år. Så alt for tidligt denne gode, men utaknemmelige verden. Åh, Gud. 8 år knyttede os sammen i det kærligste, uadskillelige bånd. Åh, måtte jeg snart for evigt blive forenet med dig. Din yderst bedrøvede mage, Constanze Mozart, født Weber. Thank you.
Thank you.